se, den her den er ikke shape. Kan du se det? Der har man ikke skarvet den tynd. Ja. Den er helt ligeblad. Den er tykkere i det. Ja. Okay, ja. Prøv at se, du kan lave det høje skrig. Gik! Ikke for meget back pressure. Ja. Kan du to gange? Gik, gik. Ja, ja. Den er fint nok. Ja, så kom den. Der skal du bruge i. Der skal du slet ikke nær så meget tryk i. Det er mere sådan, slap af i kroppen. Det er som den ligger ned på underlæben. Der kan du høre, der vandrer. Kan du se? Kan du høre den nu? Den bevæger lidt. Det er lidt for butthorn-taktigt til sidst. Nej, det gør ikke noget, fordi når du lægger back pressure på, så skal nok komme til at lyde godt. Nej, der er lidt for meget butthorn, ikke? Det er for at gå fra højen ned til den løb. Hvad siger du? Hvad siger du? Jeg siger... Den er meget tæt på, men lidt mere grøn. Det er lige før, den er vibrationer. Og der skal ikke mere vibrationer end det, fordi når så du lukker til. Prøv at høre. Ja. Det er det samme, jeg laver. Men alene det, du er tæt på at få den dybe nu. Lad os øve på den dybe, så du kan det. Fordi den kan du ikke rigtig. Du kan faktisk godt overgangen, og det er jo egentlig flot allerede nu. Det er anden gang, vi sidder her og øver os. Du har ikke blæst på den her mere end en halv time. Nej. Endnu, så det er flot. Men hvorfor spytter jeg så meget i den? Hvorfor gør du ikke det? Jeg tror, du laver meget om det stød. Det er mere sådan, luften skal komme ned fra. Jeg spytter jo ikke. Du gør det her i munden. Så kommer der mere spyt med ud. Jeg kører det hernede fra. Hvis du gør det med tungen for at støde, så gør du sådan med tungen. Jamen jeg gør det. Det skal komme. Ja. Nej, jeg spytter nok på meget. Ja. Nå, men lad os prøve den dybe. Lad være med at det back pressure. Du kan også bare have det sådan her. Der skal luftstrøm igennem os. Og ikke så meget stemme i det, hvor du ikke mere vibrationer. Nå ja, kan du høre den var der til sidst? Ja. Den lyder fint til sidst. Havde der været back pressure på den og hulerum, så er den lyd. Så er lyden været der helt perfekt. Så er den lyder rigtig godt. Man får det halsen af det. Ej, hvor var den god der. Hørte du det? Og du anstrenger ikke engang ret meget. Næsten. Der var der to gange i træk. Ej, var den god, mand. Super god. Super god. Ja, nu griner du, så kan man jo ikke mere. Det er sjovt, at jeg kan mærke, at den er rigtig, ja. Men jeg ved ikke, hvad det er, jeg gør. På fordi når den ikke er rigtig, så får jeg ondt i min hals. På lad mig holde den gang. Jeg prøver igen. Prøv igen. Du retter. Nej, pas så igen. Okay. Ja, det er måske svært. Den er da god nok. Altså, du gør det fint. Ja, det var... Ej, hvor er den god, mand. Det, der er sådan et problem, det er at gøre... Dik! Der kommer den. Det er overgangen fra den ene til den anden, ikke? Ej, det er så alt for voldsomt. Der bruger du også meget energi i den. Det er lige før, den er der. Det er svært, det er. Ja, det er svært. Det er svært at have stemme på og få luft ud. Ja, men jeg skal lige sige, at det er svært i starten. Når du nu har lært at lave begge lyde, og ligesom finde ud af,
overgangen er ikke så svær alligevel, så begynder man også at slappe mere af. Ja, ja. Du bruger alt for meget energi i starten, men ved du, du kunne blive sådan en halv time, hvis det var, du kunne gå sig op. Nej. Men alene du kan lave den lyd der, når du laver den bedst, så kan den næsten ikke lyde bedre. Selv for en bryggeriarbejder med en dyb stemme. Det er lige før, at du får den lige så meget vibrationer. Det er helt suverænt. Nej, var den god der igen. Nej, den igen. Den er god nok der. Nej, der lukker du for meget inden her. Slap lidt af med den dybe, fordi du bruger meget energi på den. Prøv på at lave den høje, og ikke for meget spyt, og ikke for meget stød med tungen. Ja? Ja? Jeg kan godt fortælle dig, hvorfor du ikke kan lave den dybe. Det er fordi, du stikker underlæben ind i kanten nu, for at komprimere luften nok, til du kan lave. Og så kan du ikke lave den dybe. Nå, prøv at lave den høje nu, som du har munden der. Det er sådan, du skal lave det. Før du stak det underlæben mere ind i den, og så vil du ikke kunne lave den dybe lyd. Nå, fra den ene overgang til den. Det er sådan, du skal lave det. Ja, kan du se? Der er det. Pas på, at luften ikke kommer for kirken. Helt super af. Man kan godt mærke, når man bruger kinderne. Kan du gerne? Ja, lige pludselig bruger kinderne. Nu kan jeg da mærke, når jeg gør det forkert også. Ja. Du er lige ved at have dem. Så er det bare overgang for de to. Jeg har stadig meget energi på den der. Når du kan de to ting, når du bruger meget energi, så ved du, at du kan. Så bliver du stille og roligt skrue ned for energien og stadigvæk holde det kørende. Ikke? Det er virkelig godt, det du laver der. Men det er svært. De høje skrig, du støder meget og spytter, men det gør du ikke så meget mere, når du sætter underlæben ned under. Det vil du have underlæben ind i sådan her. Der gør du sådan en sådan tunge. Så er det altså svært. Og så skal du ændre mundstillingen og ned med overlæben eller underlæben for at kunne lave lyd. Så hvis du starter hernede, så kan du stadig lave den. Der er den dybe. Kan du se? Ja. Jeg ændrer den lige sådan, så den kører lidt mere ud, ikke? Men det er ikke ret meget, men så du underlæben ind i for at støde med tungen. Så skal jeg bagefter, det kan du ikke nå, det går godt, så du kan ikke nå at lave om på mundstillingen. Men hvis du kan starte med at lægge den her på underlæben, og stadig lave den høje, så laver du ikke om på munden. Så er den samme mundstilling. Kan du selv se? Ja. Du er meget tæt på at være der. Ikke? Jo. Rigtig tæt på at være der. Nu tager vi en pause. Ja. Kan du høre? Så bliver den der, ikke? Prøv det der med kinderne, ikke? Og hold den så. Du har den fine vibration i bladet, ikke? Den. Samtidig med grønter, så skal man altså også have luftstream. Der var den. Ej, hvor er den god der. Den er fin, hva'? Ej, hvor er den god der igen. Den lyder udmærket. Nu skal du finde ud af at holde resonansrummen rigtigt. Det kan du gøre, som du selv synes, altså. Ej, hvor er den god. Hørte du det? Du var lige over. Der var begge leder.
Ja, det var så... Det var Canada-gås. Det var en høj Canada-gås. Den er lidt for høj, ikke? Wicked! Det er lige omvendt, ikke? Ej. Jeg kan også til at spytte ind. Ikke en chance. Jeg siger, den dybe er der fint. Nu tager du... Gør du sådan her, hver gang du så? Skifter du med hænderne sådan der? Jeg behøver en lille smule måske, men altså... en lille smule. Det er jo ikke ret meget, du skal ændre, men en lille smule mellem det. Ligesom underlægge. Jeg flytter underlægget en lille smule. Men det kan godt være, det er lidt forskelligt fra person til person. Man kan jo ikke sige slavisk, og sådan præcis skal man gøre. For nogen har vi fundet ud af, når vi sidder og øver os med folk, så skal de måske i stedet for sige øv, så skal de sige bøv, så kan de bedre. Ja. Men resultatet bliver det samme, ikke? Det er rigtig fint. Ej, hvor en god dag. Vi laver botthånd til sidst i den hver gang. Jeg synes, din lyder helt anderledes. Prøv lige at lave sådan en. Din er lige hele vejen hen af min gang. Den kommer først senere hen, og så slutter den højt, synes jeg, det lyder sådan. Ja, vi skal få det samme luftflow igennem den. Altså er det botthånd. Det er kraftigt i starten. Mindre grønt og lidt mere luftflow. Den skal lige præcis komme i vibrationer, ikke? Fordi så kan du spille alle mulige lyde. Du anstrenger dig for meget. Du kan ikke nå at lave om på mundstillingen på det, du gør der. Det kan du ikke. Men så der skal ikke så forfærdeligt meget til. Bare man kan allerede det grønt. Det er allerede nok. Når jeg skal gå over til den anden, jeg kan ikke gøre det der, højt, og så nu. Nej, det er bare et spørgsmål om øvelser. Det er i hvert fald fedt, du kan begge lyde, og du har kunnet den mange gange i dag. Ja. Både de høje skrig, du kan to gange efter hinanden, du underkøber også øvel på kanadagåskabet, du kan tage den lige op i munden, og så lige næsten med det samme, så kan du finde ud af at lave en kanadagås også. Det er virkelig, du er kommet langt. Prøv med kanadagåsens grundlyd. Do it. Og så lad være at tænke på alt muligt backpressure, hulrum og alt muligt andet. Hvis jeg lige skal tømme den for spyt.
Ja, så åbner så den. Så gør jeg sådan her. Skiller den ad. Ja, så går der alt, hvad du overhovedet kan. Ja. Og der skal flere kræfter til dem. Bare. Og så... Bare lige fjerne det øverste væk, fordi det sprøjter ud på den måde, ikke? Kan du se bladet her? Det er det, der hedder shaved reed. Det er altså ligesom den er konisk, den er ligesom slibet. Den er skåret, slibet, spids. Ja. Så den er ligesom klarinetbladet. Det er det, der gør, den har nemmere ved at brække over. Wit, wit, hvor den går over, den er lige tyk. Så når den først kommer i vibrationer, så vibrerer den her. Det er derfor, man kan få mere æsk overgås lyd ud af Grilla Hammer fra Canada Hammer.